Jeg har, ja, det, jeg er rigtig glad for min far også, som har været der rigtig mange gange, fordi ja, og min mor også, de har hjulpet mig meget også, med at prøve at sige til mig, at nu er du fri, så glem de idioter i skolen, og så bare have en god dag resten af dagen, ikke? Og prøve ligesom at hjælpe med at gøre det. Men jeg må indrømme, de har gjort alt så godt, som de kunne for mig. Men der er ikke noget, der kunne hjælpe, fordi det er jo ikke deres skyld, at det ikke hjælper at ignorere folk. Det er jo ikke deres skyld, at det ikke hjælper at pusse sig op. Det er svært at finde ud af, hvad der hjælper på mobning, faktisk. Fordi nogle mobber er bare ikke bange for autoritet. Men jeg har også venner, der fysisk er blevet behandlet dårligere end mig. Fået lidt flere tæsker, fået noget lidt flere tæv og sådan noget. Par venner. Slåskamp og sådan nogle ting. Ja, men ja, jeg ville næsten ønske nogle gange, det havde været mig. Fordi tæv sår det hele, men det er sgu svært at hele de sår på sjælen, man får, ikke? Jamen, det er ikke noget, jeg fortæller forfærdelig mange igen, men altså, jeg stod i 2 år i træk i 7. og 8. klasse. I hvert fald i 7. specielt, kan jeg huske det. Og der var der faktisk ikke, og jeg ved, det lyder overdrevet, men der var ikke en dag, hvor jeg ikke gik hjem og ikke lige sad med den spejlerdolk, jeg havde fået, da jeg var yngre og lige overvejede, om man bare lige skulle gøre det forbi. Og i rigtig lang tid var det den løsning, jeg overvejede ret mange gange. Jeg turde bare aldrig, men så en dag, så fortalte jeg min far om det, og han sagde så heldigvis til mig, at det ville være det mest kujonagtige, jeg kunne gøre, det mest egoistiske, jeg kunne gøre. Så på den måde skylder jeg min far rigtig meget mit liv, fordi han forhindrede mig sådan set i det. Han stod sådan set og forklarede mig, at hvis jeg gjorde det, så ville jeg være jordens største egoist. Og så skulle han ikke regne med, at han ville komme til min bisættelse, fordi at han ville virkelig have det skidt med, hvis jeg virkelig tog den vej ud. Og det lærte jeg også meget hurtigt, at hvis jeg begår selvmord, det er jo bare, så efterlader jeg hele min familie til at stå med alene bagefter. Og så kan det godt være, det værste er, at jeg tænkte også bare, med dem, der mobbede mig, jeg tror ikke, det havde givet dem så dårlig samvittighed overhovedet. Så hvad er dit valg i dag? Mit valg i dag er bare, at de kan rende. Det er jeg sgu ligeglad med dem. Jeg er egentlig også efterhånden ligeglad med min hævn. Jeg gider bare ikke tænke på dem. Jeg vil hellere viske dem ud. Af min hukommelse.